Jeg kommer hjem her en fredag aften. Jeg har lige fået downloadet Battlefield færdig. Så jeg skynder mig op, tænder min PC og kommer i gang med det. Jeg får startet min PC op. Jeg får startet spillet, og det er mega fedt. Jeg finder en server med en inde på, så det er jo godt lige til at begynde med. Jeg joiner den. Så er det en, der hedder Shark Gamer LOL og Flickeren 42. Så tænker jeg, det er sikkert en eller anden nu. Jeg bor et mærkeligt sted, så falder jeg ned og mister 50% af mit liv. Jeg finder så ud af, at han spiller Sniper Class, og jeg spiller selvfølgelig Soul Class. Det er bedst til. Jeg finder så ud af, at Shark Gamer LOL og Flickeren 42 ikke er så noob, som jeg troede han var. Kampen står næsten lige mellem os, og det er næsten et dødt løb. Headshot. Jeg kunne have kastet den granat, hvis jeg havde haft en bedre computer. Jeg var for langsom.